Hej så alle sammen. I dag er den 4. februar 2014, kl. 12.08. Og ja, lige ved Netto, nede og købe dej. Yes, jeg prøver at holde mig vågen. Så jeg har sådan igen fået sådan en underlig søvnrytme. Vågner meget sent, går i seng, før solen står op og sådan noget. Sådan noget mærkværdigt noget, så nu prøver jeg at holde mig vågen, for lidt søvn mellem klokken 6 og 9 her i aften, og så kan det være, at jeg kan forvente lidt, så lige nu er jeg sådan lidt kulderet. Men jeg var lige Netto, som sagt, og så på vejen tilbage, så tænker jeg, at jeg kan egentlig gerne skrive nogle flere historier. Normalt så går rundt og skriver digte og sådan noget, men det er lang tid siden, jeg har skrevet historier. Men jeg har ikke tænkt mig at gå i gang med det foreløbige. Men jeg kom til at tænke på, at jeg er ikke fan af realisme. Altså, det der med, at forfatteren laver nogle figurer, og så er de bare sådan hånddukker, som altså forfatteren tager lige hånden op i dem, og så går den rundt og bevæger dem rundt i sådan en realistisk et eller andet. Ja, så er der ham her, han har de her problemer og sådan noget. Så bliver det helt udstillet, og så skal læseren ligesom gå ind og gætte. Nå, der er det, som det handler om. Og så er novellen et debatindlæg, ikke? Så læser man historien, og så er det virkelig kvindens rollen her, det 21. århundrede, der sker det der. Så hold kæft, det er så røvkedeligt, altså. Jeg har det bare sådan med realisme, ikke? At er der ikke virkelighed nok? Hvor kigger jeg omkring? Hvorfor skal der være mere virkelighed i historierne, hvor det er? Jeg har det mere sådan, kan vi ikke bare lave et eller andet vildt, ikke? Noget sjovt, et eller andet. Brug vores fantasi, når vi skriver historie, i stedet for at det hele tiden skal være røvkedeligt. Så jeg fik sådan en idé med, at jeg ville skrive en historie. Jeg regner ikke med at gøre det, men bare som et eksempel med en mand, der vågner op og har sådan tømmermænd og sådan noget, ligger på sofaen hele dagen, og så hen mod aften. Så vil han have en kop kaffe, og så er der ikke mere mælk, og så er han bare sådan, ah, fuck, jeg skal bare have mælk i kaffen nu, jeg har tømmermænd, og jeg gider ikke, men ah, for helvede, jeg tager afsted, og det er sådan, du ved, i vinter, så det er mørkt udenfor, og sådan noget. Han kommer ned til Netto, men det øjeblik, han går ind i Netto gennem, hvad hedder nu, du ved, i åbningen, så træder han ind i sådan en intergalaktisk portal, og bliver sådan teleporteret til sådan et krigsmøde på sådan et helt andet, du ved, sol. System eller et eller andet, han står med tømmermænd, og så er der alle de der rumvæsener omkring ham, der tror, at han er sådan en delegance eller en general for en anden planet og sådan noget, og sådan, ah, det er godt at se dig, og sådan, vi er nødt til at finde ud af, hvad vi gør med den her krig, der er i gang med lige nu, hvad gør vi og sådan noget, og han står bare, mælk, jeg har brug for mælk og sådan noget, mælk, nej, det mener du ikke, der er ikke mælk, alt andet end mælk, er du klar over, hvilke konsekvenser det vil have, vi har ikke brugt det, i siden vi rejste fra det andet solsystem, så jeg skal bare have mælk nu, og sådan, jeg aner ikke, hvad fanden I er og sådan noget. Er det ikke faste lavn? Hold op med det fucking faste lavn. Jeg skal bare have mælk, og så mælk bliver så oversat i deres verden, betyder mælk så, at de vil springe solen i luften og sådan noget, og hele deres solsystem så bliver udryddet og sådan noget. Det er ligesom den endelige løsning eller et eller andet for deres problem, ikke? Så står de, okay, altså det er dig, der har kontrollen, så vi går efter bare mælk. Og så fyrer de sådan raketter ind i solen, så det hele eksploderer, og det samme øjeblik bliver han så teleporteret tilbage til Netto. Og igennem sådan en portal igen, han går bare den vej, han kom ind, ikke? Og så står han der, og det er nat, og han kigger op mod himlen, og så er der bare sådan en kæmpe eksplosion, og folk de tænker, hvad fanden sker der? Og der kommer sådan breaking news med, at der er sådan et helt solsystem, der eksploderer, og han står, fuck! Men så kigger op på åbningstiderne for Netto og siger, det er Netto lukket klokken 9! Fuck! Så går han hjem. Så tænker jeg, det er sådan en historie, jeg ville skrive. Hvis det var mig, der sad og skrev historier, så er det sådan noget, jeg ville skrive. Ikke sådan noget socialrealisme. Lille Bente på 12 år fik sin menstruation, så det er bare sådan, hvorfor tager vi ikke nogle dæmoner ind? Og sådan, okay. Eller et eller andet. Bare sådan, får det til at eksplodere, eller andet vildt og sådan noget. Hvorfor skal det hele tiden igen min pointe med, hvorfor mere virkelighed ser omkring mennesker? Er det ikke nok? Er det ikke nok til for fjernsynet at se nyhederne? Er det ikke nok? Hvorfor ikke bruge fantasien? Men så er det ikke vigtig litteratur, fordi vi bruger litteraturen til at ændre verden. Ja, det ændrer jo ikke noget. Vi sidder bare og diskuterer med hinanden, uden der sker noget. Ej, jeg er så vred. Jeg er så vred. Jeg er simpelthen bare sådan... Alt under alle omstændigheder. Jeg er ikke til litteratur, hvor det er, at man sidder og læser det, og så er det sådan en debatindlæg, og så sidder man og diskuterer det bagefter, og det ændrer ikke rigtig noget. Det ændrer ikke på den virkelighed, som novellen handler om. Fordi det hele foregår i diskussion og debatten foregår i sådan et intellektuelt rum,
intellektuelt rum, som er langt væk fra virkeligheden. Ikke? Hvis man har lyst til at lave om på virkeligheden, så gå ind og gør et eller andet. Lav en forening, lav en indsamling, gør et eller andet. Start et politisk parti, et eller andet, som har reel indflydelse. Det er der, hvor man bare sidder og taler om et eller andet. Sådan, er demokratiet i Danmark en god idé? Ja, I kan sidde og tale om det i 100 år, men I kommer ikke til at lave om på det, før I laver et fascistparti og laver det om af den vej, ikke? Altså, mener, ja, jeg ved ikke. Der er bare så mange, der diskuterer sådan nogle ting, at jeg bliver paf, jeg har bare lyst til at lave sådan syret historie og sådan noget, i stedet for sådan en modreaktion. Det synes jeg er i hvert fald bedre og sjovere litteratur at læse. Så, let's go. Nå, jeg prøver som sagt at holde mig vågen. Der er sådan, jeg skal holde mig vågen i 6-9 timer til, så jeg bliver mere og mere kulderet, som tiden går. Men det kan være, at jeg får sådan en vild historie, så skal jeg skrive dem ned og sådan lige udkast til det, og så går jeg i gang med det, når jeg falder til ro igen. Ja, det er godt, du er ude. Ah, hej. Skriv nogle historier. Og hvis de er mærkelige, vil jeg selvfølgelig gerne læse dem. Ah, hej.